Parkeringsudgangsalarmen bruger data fra radarsensorerne på hver side af den bagerste kofanger til at advare dig om et køretøj, der nærmer sig i registreringszonen, når du forlader en parkeringsplads. Det skal understreges, at dette system kun fungerer, når bakgearet er aktiveret, og når køretøjet holder stille eller højst bevæger sig med 10 km i timen. Advarsel ved udkørsel fra parkeringsplads advarer dig, hvis et køretøj nærmer sig bagfra på din venstre eller højre side. En advarselslampe lyser derefter på begge bakspejle. Du kan se, hvilken side køretøjet, der nærmer sig, er på i OpenRLink midterskærmen. Hvis du bakker på trods af advarslen, lyder der en advarsel i kabinen. Du kan manuelt slå denne funktion til eller fra OpenRLink midterskærmen. Gå til afsnittet Køretøj. Vælg Kørehjælpemidler. Og vælg derefter Parking Space Exit Alert Sikker Udstigning. Vælg derefter til eller fra. Det anbefales også at deaktivere funktionen, hvis du har en anhænger tilkoblet, da anhængeren eller anhængertrækket kan blokere sensorerne. Hvis systemet genkender et anhængertræk, slukkes funktionen automatisk, og meddelelsen anhænger sideretter sensorer ikke tilgængelige vises på instrumentpanelet. Du bør sørge for, at sensorerne på begge sider af den bagerste kofanger ikke er blokeret af f.eks. snavs, mudder eller sne. Det samme gælder for advarselslysene på sidespejlene. Husk, at denne funktion er et hjælpemiddel, som under ingen omstændigheder må medføre, at du bliver uopmærksom som kører. Du skal altid være opmærksom under dine parkeringsmanøvrer.